i Danmark frit kunne sælge sin krop, som hun vil, eller skal det være forbudt at betale for seksuelle ydelser? Som det ser ud nu, står vi lidt af et limbo, da det er lovligt at både at sælge sin krop og købe sex, men samtidig er der ikke nogen organisering af de prostituerede, hvilket gør, at der ikke er nogen form for understøttelse i tilfælde af f.eks. sygdom. Vores naboer er derimod begyndt at tage stilling. Tyskland og Holland har officielt gjort prostitution til et lovligt erhverv, mens de i Sverige har totalt gjort det forbudt. Men hvilken model er den rigtige? Vi har spurgt to kvinder, der begge to har stor kendskab til problemstillingen omkring prostitution i Danmark. Den ene mener, at det skal være i orden at sælge sin egen krop. Den anden mener, at det skal være forbudt at købe et andet menneske. Den ene er seksolog, og den anden er tidligere prostitueret. Først har vi spurgt seksolog og talskvinde for Seksuel Politisk Forum, Vivi Hollænder, hvad hun mener, der skal gøres i Danmark. Kriminalisering er i hvert fald ikke en løsning. Det skubber bare problemerne endnu mere under jorden og gør det endnu sværere for politi og myndigheder at nå frem til de personer, der har brug for hjælp. De hollandske og de tyske modeller har mange ulemper, så dem synes jeg heller ikke, at man sådan skal tage direkte og overføre til danske forhold. Jeg synes, man skal kigge på de modeller, der er rundt omkring i verden, og så tage de bedste ting der, og så overføre det til at lave en dansk model. Hun mener altså, at prostitution skal lovliggøres, så længe det er kvindernes eget valg. De skal nemlig ikke kriminaliseres. Så vi spurgte hende, hvordan en fagforening eventuelt kan gribe sagen om prostitueret an. Skal de bakke op om kvindernes valg, eller skal de hjælpe dem ud af deres situation? Jeg synes først og fremmest, at fagbevægelsen skal lytte til, hvad sexarbejderne selv ønsker, og så gå ind og være solidariske og støtte op omkring det arbejde, som de selv gør med at organisere sig. Fordi de vil jo selv gerne have de samme muligheder og rettigheder og pligter som alle andre skatteborgere i dette land. I modsætning til Vivi Hollænder, mener Odile Poulsen, der er forfatter, psykoterapeut og tidligere prostitueret, at det i Danmark helt skal være forbudt at købe sex. Hun siger, at for at mennesker skal være lige meget værd, skal man ikke kunne købe eller sælge hinanden. Vi stillede også hende spørgsmålet, om det skal være forbudt eller lovligt at købe sex i Danmark. I Danmark skal vi implementere sexkunderne. Det skal vi sådan helt overordnet, fordi at vi skal sende et signal ud til alle, ikke kun i Danmark, men også uden for Danmark, om at i Danmark, der tillader vi ikke, at et menneske kan købes til sex. Simpelthen. Og så er det sådan set ligegyldigt, hvad for menneske vi taler om. Om vi taler om en dansk kvinde, der er en hvid dansk kvinde, eller vi taler om en mørk dansk kvinde, eller vi taler om en kvinde, der er handlet hertil, om vi taler et barn, der er 17 år og 3 måneder, eller vi taler en kvinde, der er 18 år og 3 måneder. Det skal bare ikke være legalt at købe en kvinde eller et menneske i Danmark. Hun siger, at problemet både ligger hos kvinderne, der sælger sex, og mændene, der køber den. Begge steder skal der gøres en indsats for at få prostitutionen stoppet i forbindelse med kriminaliseringen. Vi spurgte hende, hvad der eventuelt kan gøres for at hjælpe begge parter. Vi skal have den her kriminalisering af kunderne i Danmark, og jeg mener, at vi sammen med den skal have sociale tilbud til både kvinderne, der er i miljøet som prostitueret, og til mændene, som køber sex af kvinderne. Her er altså to kvinder med markant forskellige holdninger i forhold til legalisering af prostitution i Danmark. De har begge været i nærkontakt med miljøet, men ser meget forskelligt på en løsning af problemet. Nu er spørgsmålet bare, hvad skal der gøres? Skal vi blive den gråzone, vi er nu? Skal vi forbyde det som i Sverige, eller skal vi legalisere det som i Holland og Tyskland? Eller findes der en tredje løsning? Ordet er frit, ordet er dit.